Og tusind tak for frokost. Ja, det er så let. Det behøver at tage. Lars Mikkelsen er et af dansk teaters største navne. Han har også markeret sig stærkt på både film og tv, med hovedroller i dogmefilmen En kærlighedshistorie og tv-serien Edderkoppen. Skal du ikke nogen af mine dollars, der er dårlige? Der er sgu da ikke nogen af mine dollars, der var dårlige! Har I byttet mine dollars ud med dem her? Jeg synes, at Lars Mikkelsen er en af de bedste mandlige skuespillere i sin generation. Er du bange nu? En af grundene til, at han når så langt med sine roller, som jeg synes, han gør, det er jo, at han arbejder hele tiden, ikke? Og han afsøger hele tiden. Og det beundrer jeg ham for, men nogle gange synes jeg også, det er møgirriterende, ikke? Hvem skrev 3 hvide duer? Jo, det blev stor dansk kunstner. Det var et trickspørgsmål. Du kan ikke give folk en oplevelse af andet, der er andet end middelmåde, hvis du sigter middelmåde. Altså, du er nødt til at prøve at forløse hele lortet. Alt. For skuespilleren Lars Mikkelsen begynder arbejdsdagen med brunch på en stamcafé på Vesterbro i København. Det er ligesom en dagligstue. Og så er der sådan en masse mennesker, der skal noget andet. En masse larm. Kaffemaskiner og den larm kan jeg godt bruge til sådan at koncentrere mig igennem. Hvis jeg kan koncentrere mig igennem det, når jeg sidder med mine ting, og der er en tanke, der kan fastholde i det der lydmoras, så fordi den er væsentlig. De kommende uger bliver hektiske for Lars Mikkelsen. For første gang i karrieren skal han øve 2 hovedroller samtidig. Den ene på Grønnegårdsteatret som Benedikt i Shakespeares Stor ståhej for ingenting, og den anden som Don Juan i Molières klassiker på Det Kongelige Teater. Ja, det har jeg ikke prøvet før. Det er jo lidt underligt, ikke? Jeg vil sige, så har jeg fået manuskriptet meget sent og sådan noget. Det kan man komme ud for. Jo. Så ja, det bliver sjovt at se, hvordan det spænder af, ikke? De 2 store roller er begge drømmeroller for Lars Mikkelsen. Han nærer nemlig en dyb kærlighed til teatrets klassikere. Det er så stort materiale, så man kan ikke andet end komme til kort. Altså, og det der jeg hele tiden altid synes var sundt på en eller anden måde. Jeg kan godt lide den umulige opgave. Altså, jeg kan godt lide den opgave, som fordrer så meget af mig, at jeg går til grunde lidt, altså en lille smule. Altså en lille smule må stå sådan 14 dage før og sige, jeg kan ikke yde den retfærdighed, selvfølgelig ikke, som det skal have. Fordi der synes jeg lærer allermest af. Første dag med prøver på begge hovedroller begynder i en læsesal på Frederiksberg. Og enten hører jeg fra ham inden længe, eller også skal jeg få ham udskrevet over hele byen som en kujon. Lars Mikkelsen har 2 timer til prøver sammen med Tammy Øst, der spiller den kvindelige hovedrolle i Shakespeare-forestillingen. Hvilken af mine dårlige egenskaber forelskede du dig først i?
I dem alle sammen på en gang. De er meget tæt, hva'? Kan vi gøre det? Det kan da godt. Jo, det kan. Det vil han da gerne. Han vil da gerne. Hvilken af mine gode egenskaber var den første, der gjorde jer gal af kærlighed? Gal? Godt udtryk. Nu vil jeg bede dig fortælle mig. Hvilken af mine dårlige egenskaber du først forelskede dig i? I dem alle sammen på en gang. For de udgør en så listig samling ondskab, at de ikke tillader en eneste god egenskab at blande sig med dem. Skal jeg gå imod ham der, eller hvad? Jamen, jeg sad om skal du virkelig sætte dig i glæde over, at han har gjort det? Fordi så ja, der skal være en eller anden reaktion på det. Og en pause måske. Ja. Så han lige... Jeg tager altså lige noget at drikke. Har du været på druk? Jeg har været på druk. Nej, hvis jeg så bare havde været det. Efter en formiddag som Shakespeares Benedikt, er det tid til at tage hul på prøverne på Don Juan. På Det Kongelige Teater mødes instruktør og skuespillere til første læseprøve. Anders? Goddag. Goddag, Lå. Og tak, selvfølgelig. Vi har allerede taget hul på herligheden. Og det går han. Meget stress. Og godt. Ja, det var fint. Rigtig fint. Ja, det er et kæmpe projekt, det her Don Juan, af flere grunde. Don Juan sættes først op på Det Kongelige Teater til efteråret, men prøveforløbet begynder allerede midt i maj. Jeg lige komme ind på lidt tilbage til om lidt. Hvor længe har han været her i byen? Siden i går aftes. Hvad er hans ærne? Jeg tror nok, de kan regne ud, hvad der kan bekymre ham. Vores afrejse måske? Den gode mand er helt ude af flippen og vil vide, hvad grunden var. Og hvad svarede du? At det havde de ikke sagt noget om. Jeg håber på, at det ene kan give til det andet. Der er to meget forskellige figurer og to meget forskellige stykker for så vidt. Men der er den parallel i begge stykker, at det er meget veltalende mennesker, det er meget veltalende universer. Jeg kan sgu ikke sige dig om endnu, om det er noget, jeg bliver frustreret over undervejs. Det tror jeg egentlig ikke. Det håber jeg ikke. Jeg må tilstå, at et andet emne har fordrevet Elvira fra min tanke. Du godeste, hvor jeg kan min Don Juan på fingrene. Jeg kender deres hjerte som verdens bedste hurtigløber. Det løber helst uafbrudt fra den ene holdeplads til den anden. Lars Mikkelsen voksede op på Nørrebro i København. Der er ikke tradition for skuespil i familien Mikkelsen. Alligevel valgte både Lars og hans lillebror Mads Mikkelsen scenen. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvordan jeg kom derind. Altså, det var... Jeg gik gymnasiet, og så... Altså, jeg var sådan lidt utilpasset i virkeligheden. Jeg kunne ikke rigtig... hvad skal man sige? Jeg var ikke tilpasset. Jeg kunne ikke rigtig finde mig tilpas nogen steder. Så gik jeg i militæret, og bare det var fuldstændig åndssvagt, altså. Men jeg fik noget disciplin, som jeg ikke havde, altså absolut ikke havde før. Altså, som jeg... Det fik jeg trods alt. Og så valgte jeg så at gå på universitetet lige efter. Og det var også helt godnat. Altså, der var sådan en masse valg, som var helt åndssvage, altså. Drømmen om at optræde blev født på Gøglerskole midt i 80'erne. Lars Mikkelsen begyndte dog et helt andet sted, nemlig med at læse biologi. Der kan jeg bare huske, at jeg kom op i kantinen en dag, efter at have været et halvt år eller sådan noget lignende. Jeg havde virkelig ikke lyst til at læse, kunne jeg mærke. Altså. Og jeg gjorde det alligevel sådan. Og så sad der inde ved et af bordene, der var sådan nogle lange borde, hvor man kunne sidde og spise. Så ved et af bordene sad der en tynd fyr, i sådan en helt rød, stram gamache bluse med briller. Og så havde han sin tallerken foran, hvor han spiste, og ovenover den var bogen. Og så sad han sådan, at hele hans statur var blevet formet sådan, med årene kunne man se, at han lignede en læselampe, han lignede sådan en af de der arkitektlamper, som kunne gå hen over tallerkenen og have den her, og så kigge lige ned i bogen. Og så tænkte jeg, det skal jeg ikke. Nej, nu er slut. Hold op. Og så røg jeg ud derfra. Altså, jeg kunne slet ikke... Det billede var så skræmmende.
Lars Mikkelsens kæreste Annette Støvelbæk, som han i dag er gift og har 2 børn med, gik på gøjlerskole på Amager. Da Lars så, hvad Annette lærte der, valgte han at begynde samme sted. Jeg kan bare huske, at når han kom hjem der fra studiet og hørte, hvordan jeg havde det, så var han skide misundelig, ikke? Fordi han kedede sig. Og altså, man må sige, at det gjorde han jo måske nok allerede, da han gik i gymnasiet, ikke? Så på en måde var det rigtig dumt at gå videre med en boglig uddannelse. Men det valgte han jo så at gøre, indtil han blev anspurgt til at gøre noget helt andet, ikke? Og det tror jeg var rigtig godt for ham, at få lov at komme ud og lege lidt, ikke? Og så tænkte jeg, at pludselig så mødte jeg en prins, eller en ridder på en hvid hest. Og han tog mig ud, tog mig i min lille, yndige hånd. Det var første gang, jeg ligesom rigtig følte mig tilpas mellem de der gøjler der. Og stod på gaden med en stor rød næse på. Helt, altså, sådan stod der. Kunne ingenting. Ikke noget overhovedet. Altså, jeg var bare med. Jeg fik sådan et knivkasternummer. Et gammelt hvor vi tog en eller anden op for publikum, og så kastede, og så gav vi ben for øjnene, og så lå vi som om vi kastede kniven. Så gik man hen siden af dem, og så satte man kniven i muren ved siden af dem. Og så gjorde de jo selvfølgelig sådan der, og så grinede alle folk rundt omkring. Meget dårligt. Og det var det, så startede det, det var sjovt. Det var et godt sted for mig at være. Arbejdet som skuespiller fylder rigtig meget i Lars Mikkelsens liv, men indimellem tager han sig også tid til at slappe af. Jeg ved ikke, hvad der er med vand. Det lyder, det der... Der er så meget af det. Jeg ved det ikke. Det får mig til at slappe af. Sidde her, hvor der ikke er andre mennesker. Der er meget få. Sådan en fløjebane, altså. Hvis der er en fest, så er det fint, og hvis ikke der er nogen, så er det også fint. Denne sommer har Lars Mikkelsen valgt at holde ferie i Kunstindustrimuseets have, hvor Grønnegårdsteatret holder til. Han duer ikke til at holde fri. Han vil hellere arbejde. Det er jo nok det der med, at meget af min identitet ligger i det, jeg laver. Og meget, jeg synes simpelthen, det er så underholdende og så sjovt at gå og gøre det her fra dag til dag. Så når jeg ikke har det, så mangler jeg virkelig en dansepartner. Altså. Det gør jeg. Det er sgu meget det. Altså, det der med at holde fri og skulle ud og vandre og se et eller andet. Og jeg ved sgu ikke rigtigt. Altså, det siger mig ikke så satans meget. Altså. Du sagde til mig 1000 gange, at du holdt mere af mig end alle kvinder. Og hvad jeg svor, det holder jeg så trofast som... De allerbedste rejser, de er, når jeg kommer et stykke med manuskript, altså. Så synes jeg virkelig, at jeg har været ude at rejse, altså. Det synes jeg. Og det lyder selvfølgelig lidt profant på en eller anden måde, men det er sgu... jeg rejser allerbedst, altså. Kære Lars Mikkelsen, vil du komme op til mig? Igennem hele Lars Mikkelsens karriere er der blevet lagt mærke til hans skuespilpræstationer og det store arbejde, han lægger i sine roller. I løbet af et par travle uger blev der også sat pris på ham. Han blev årets modtager af Poul Reumers studielegat på 50.000 kroner. Teaterkunsten handler om omstillingsevne, om fantasi, om mod, sans for ordenes kraft og en vis portion stædighed. På Hofteatret fik Lars Mikkelsen overrakt Olof Poulsens mindelegat på 30.000 kroner. Tak for det. Jeg er meget glad for den ære, det er at modtage det her legat, den her store danske skuespiller. Fordi det er mig meget magtpåliggende at blive dygtigere til det, jeg gør. Og jeg tror ikke, at hemmeligheden ligger i billige eller smarte tricks, eller i popularitet, for den sags skyld. Men at den konstante søgen efter sandhed. Og det er jo noget, man godt kan falde på halen over en gang imellem. Altså. Og ikke nødvendigvis giver succes hele tiden.
Altså i mine øjne, så er Lars måske nok den fremmeste skuespiller i sin generation, fordi at han har en modernitet på den ene side, og samtidig har sådan en rodfæstet klassicisme og urkraft, urmaskulinitet i sig. Og det synes jeg giver ham sådan et meget tidløst udtryk. Og jeg synes også, at han forvalter sin karriere på en sådan måde, så han får en meget lang levedygtighed, tror jeg. Fordi at han jo kombinerer et meget seriøst filmarbejde med et meget seriøst og meget målrettet scenearbejde også. Og det er der, vil jeg sige, visse andre skuespillere, som jeg tror kunne lære meget af. Tone griner bare. Mine elskere, de springer ind. De kravler. Efter en række år med gøjl og gadeteater, søgte Lars Mikkelsen i 1991 ind på Statens Teaterskole og blev optaget. Hvorfor jeg gerne vil være skuespiller, det er, fordi jeg ikke føler nogen større interesse for noget andet. Altså, jeg tror, vi begge to havde det lidt sådan, skal man nu også ind over det etablerede, og er der nogen grund til det? Netop fordi vi rendte rundt og gøjlede og tog kurser hist og pist, og altså, jeg kan huske, at jeg havde det meget sådan det med de der albuer, det var der ikke os, og det skulle man da vel nok have, når man skulle den etablerede vej, ikke? Men jeg kan også huske, at jeg ikke var et øjeblik i tvivl om, at Lars ville komme ind, hvis han søgte. Som nyuddannet debuterede Lars Mikkelsen som Dracula på Aalborg Teater i 1995, og han vidste med det samme, at han var havnet på den rette hylde. I første omgang så finder man jo ud af det ved, at nogen kommer ind og siger til en, det skal du gøre, det har du talent på. Altså, det gør man jo. Som jeg sagde et eller andet sted, så er en drivkraft for mange skuespillere i hvert fald nok, for mig har det været, at blive bekræftet i første omgang. Blive bekræftet i, at her er det rigtigt, at du er. Og her, det er flot, det du gør. Du er god, det er dejligt. Også fordi jeg har været så utilpasset, jeg har ikke rigtig passet ind andre steder. Men jeg tror, jeg fandt ud af, at det var det, jeg skulle, da jeg ikke var så interesseret i at få det at vide mere. Efter flere jobs i provinsen vendte Lars Mikkelsen tilbage til København, hvor han arbejdede med både teater og film. Fan, nej, I skal ikke takke mig. Hvis der er nogen, der skal have tak, så er det Perle. Det er Perle, der har fyldt sækken her for far inde på casinoet i Aalborg. Nu skal vi se, hvad Perle har til jer. Vil du ikke holde Perle lidt? Ja. Se hos onkel Vallas lidt. Noget af det, der gør det spændende for mig, det er jo, hver gang det er en ny sammenhæng, altså et nyt sted, et sted, jeg ikke har været før. En eller anden, jeg ved det ikke, altså, som lige pludselig retter henvendelse, så bliver jeg tændt. Udfør Herrens forbandelse over dem og alt, hvad der er deres. Til intet... Lars Mikkelsen er altid gået sine egne veje som skuespiller. Da alle andre unge skuespillere drømte om ansættelse hos Dr. Dante, tog han job på Det Kongelige Teater, fordi han mente, at det var her, han kunne lære mest. Han nåede at medvirke i 7 forestillinger, inden han forlod nationalscenen igen 2 år senere. Jeg glæder mig til at se dig. Tænk, at frøken Beatrice kender mig, uden at kende mig. Fyrstens hofnar. Ha! Det kan være, jeg går under den tjene, fordi jeg er munter. Det ryg, der har jeg slet ikke. Det er Beatrice, der er lavsindet. Hvor bitter hun så end er, når hun gør sin mening til hele verden, så skilter mig sådan. Nej, jeg tror, det du skal arbejde med, det er, altså du kan komme, altså fordi han fortjente prøv, og så turene væk handler om, jeg kan ikke smadre ham, ikke? Og så jeg vil gå på, men må ja, ikke. Arbejdet med rollerne skrider frem. Don Juan og Benedikt kræver al Lars Mikkelsens tid. Jo. Jeg tror, jeg snået. Jeg har spillet rollen som Fana. Der jeg fandt ham her. Lige så trist som et læskur i skoven. Og jeg tror, jeg fortalte ham sandheden. At jeg snået havde vundet den unge dames samtykke. Det er forvirrende, ikke? Altså, det er det. Og det er godt, at det kun er 14 dage, at det foregår på den måde. Men det giver også noget, synes jeg. Altså, det ene til det andet. Kvæt det, som jeg snakker om sidst, at det er 2 meget veltalte personer. Og at lede efter noget der,
er der noget parallelt i. Og så samtidig det, at de er så forskellige, som de er. Den ene er jo en, der vil giftes hele tiden, og den anden en, der absolut ikke vil giftes, ikke? En fin hornfisk. Eller en bedre en. Samtidig med jobbet på Det Kongelige Teater medvirkede Lars Mikkelsen i DR's tv-serie Edderkoppen. Den blev et stort gennembrud og et vendepunkt i karrieren. Ole, vågn op. Ole, vågn op. Ole! Der et eller andet sted i de arbejdsopgaver, der begyndte jeg at få det sjovt med at gå hen og gøre det. Så det ikke blev det her, der fortærede mig. Altså. Fordi sådan har jeg haft det med det før. At jeg ville det så meget. Jeg ville så meget til bunds i det. Jeg ville så meget gøre det ordentligt, gøre det godt. At jeg åd mig selv op på det, ikke? Og også åd min egen præstation op på det. Altså. Med et var Lars Mikkelsen et kendt ansigt, og kort tid efter Edderkoppen fulgte endnu en succes. Lars Mikkelsen spillede den mandlige hovedrolle i Ole Christian Madsens prisbelønnede dogmefilm En kærlighedshistorie. En ordentlig kone. Hvis hun har et forhold til en anden, så gør hun det uden at nogen opdager det. Hun ringer sgu da ikke fra Malmø og siger, jeg ligger her og knipper. Kan du ikke lige komme og hente mig? En ordentlig kone. Hun tager selv hjem og finder på en nogenlunde troværdig forklaring. Vil du gerne have en kop kaffe? Lars og Mads Mikkelsen tilhører samme generation af skuespillere, men det er kun ganske få gange, at de har optrådt sammen. Det gjorde de blandt andet i et afsnit af DR's tv-serie Rejseholdet, hvor Lars Mikkelsen havde en birolle i 2 afsnit, mens lillebroren havde stor succes med seriens gennemgående figur Alan Fischer. Togkupé. Ivans kælder. Samme pakke, og igen dine fingeraftryk. Altså, vi bruger hinanden indimellem. Det er ikke så meget, fordi det er jo også lidt forskellige kredse, vi kommer i. Og sådan noget. Det er også lidt forskellige udtryk, der interesserer os. Altså, umiddelbart. Men vi har brugt hinanden. Vi bruger hinanden på den måde, at når vi laver noget, så kommer vi og ser det. Og så siger vi til hinanden, hvad vi mener om det, og synes om det. Og resten af branchen sammen. Ivan A. Jensen, klokken er 14.12, og du er anholdt. For hvad? For drabet på farmand. Betty, har du ikke sagt, hvor jeg var? Er der ikke nogen konkurrence imellem jer? Nej, overhovedet ikke. Jo, selvfølgelig er der det. Altså, der er et andet år imellem os. Der har jo næsten ikke været andet end konkurrence. Men jeg synes, at vi har brugt det til noget konstruktivt, ikke? Altså, man kan sige, det går jo godt for os begge to. Hvis ikke det gjorde det, så er det ikke sikkert, at jeg ville have det så skide godt med det. Altså, eller han ville have det så godt med det. Vi har konkurrence. En sund, naturlig konkurrence er det blevet til. I et par travle uger med prøver på 2 store roller, skulle Lars Mikkelsen også finde tid til tv-optagelser. Han er med i DR's nye satsning, Krøniken, og han har en birolle som lokalpolitiker i tv-serien Nikolaj og Julie. Netop denne sommer er optagelserne til en ny runde af serien i gang. Her der kommer man og laver et lille bitte område af et eller andet, der skal blive til en helhed, som man ikke selv har så meget med at gøre. Jeg er inddraget meget mere på teateret. Der processen er min. Jeg er med 2 måneder indtil man premiere, så er det jo så også mig, der spiller det hele hver aften. Og holder fast i hele tråden hver dag, fra gang til gang. De vil sætte min klemme i masseproduktion, Belinda. Det er derfor, jeg er kommet op.
Hvor er Nuki? Siden skuespilkarrieren begyndte i 1995, har de mange jobs inden for både tv, film og teater overbevist Lars Mikkelsen om, hvor han hører til fagligt. Det er blevet mere sådan, at jeg kan virkelig godt lide at lave teater. Jeg synes, der er noget mere sandt i at gøre det. Jeg kan bedre... Jeg kan bedre finde ind til en kerne i det, end jeg kan ved at komme ind og lave små roller på tv og sådan noget. Det har jeg nok ikke så meget lyst til at lave mere heller. Inden premieren på Stor Ståhej for Ingenting, skal de sidste detaljer og nerverne på plads. Så en høn og plukke med jer. Den herre, der danser med hende, fortalte hende, at I har tænkt meget rigdom til hende. Så kan jeg lige så godt gå ind med tapetet. Ja, mennesket er flyt. Og så er der ikke mere at sige om det. Ingen har nogensinde været så fortumlet af kærlighed, som jeg er med mand. Så vil jeg da bede dig om at fortælle mig, hvilken af mine dårlige egenskaber du først forelskede dig i. I dem alle sammen på én gang, for de udgør en så listig samling ondskab, at de ikke tillader en eneste god egenskab at blande sig med dem. Men hvilken af mine gode egenskaber gjorde først jer gal af kærlighed? Gal? Det er et godt udtryk. Prøv på at skrabe ned til, hvad jeg synes er væsentligt, og jeg skal bruge min tid på. Altså, reelt. Når jeg nu kan begynde at sige ja og nej. Og der vil jeg nok i højere grad begynde at sige nej til noget, der er for flygtigt. Teateret er ikke helt så flygtigt. Det har i hele sin grundstruktur noget bestandt over sig, som gør, at man hver gang ligesom bliver ramt med en forhammer. Du kan ikke rigtig komme udenom det.